Mine damer og herrer, jeg står her på Nørrebro, ude foran studie Mill Factory, hvor jeg skal ind og besøge Bo sammen med min gode ven og kollega Stefan Kæhn. Er du der, Stef? Jeg er lige her, Thomas. Wow. Stefan har fortalt mig, at lige herinde bag den her dør, er der et super fedt studie, og der er en ret spændende og omfattende kameraproduktion. Jeg ved ikke noget om det, så derfor skal vi ind nu og blive lidt klogere. Hallo. Hallo. Goddag. Goddag. Hej, Bo. Hej, Thomas. Må komme? Det må du i hvert fald komme ind for. Fantastisk. Tak skal du have. Bo! Thomas! Jamen altså, godt at møde dig. Jeg glæder mig til at se studiet. Ja. Og jeg er jo ikke super skarp i forhold til alt det her med streaming. Nej. Så jeg glæder mig til, at du fortæller lidt mere om det. Jamen, jeg kan snakke en hel dag. Jeg glæder mig. Protosystem, noget Avium, som jeg bruger til hovedtelefonsmix, sådan noget hele videodelen sidder, så der er den Blackmagic krydsfelt og en videomixer. Gammel 2012 Mac, den har maxet ud med noget SSD og noget RAM og noget, så der sidder nogle protoskort herinde, nogle HDX-kort, som så tager sig af det tunge arbejde, så egentlig så er der ikke så meget, den skal bare dele kommandoer ud, kan man sige, sådan mest en del. Så har jeg skraldespand her, anden Mac, som tager sig af video. Et RAID-drev hvor på 15 terabyte, hvor alle videotingene ligger. Så er sådan noget, der hedder et ingest-system, som er lidt af det, der gør, at det hele kan lade sig gøre. Så nu tror jeg, der er kommet en del siden, men jeg købte mit for 4-5 år siden. Og der var det ret vildt, at man kunne tage 8 ProRes-videostrømme og smide ind i én Mac og optage dem på samme tid. Det kunne man ikke rigtig før det, der var det, eller det kunne man måske godt, men det var sådan noget med én Mac i et videostream i den kvalitet, i bruger selv til, ikke? Det fylder af HT, ikke? Er det jo det. Så det, vi kan have i studiet, det er, at vi har 8 robotkameraer, som er placeret forskellige steder, som kan flyttes rundt og sådan nogle ting. Og med de 8 strømme, de kan optages, kan man sige, ind på harddisken her, og så kan vi redigere skidtet bagefter. Når man har et livestream også, så udover vi streamer det ud, så tager vi jo alle 8 strømme ind. Så hvis man bagefter siger, det var sgu meget fedt, men lige der, hvor han begyndte at spille guitar solo, det var du ikke lige klar over, så det fik klippet lidt sent. Så kan man arbejde med det. Selvom det er så tung data. Ja, lige præcis. Ja, det er da super fedt. Og så har vi sådan et lille program, som hedder Logger. Det ser ud af ingenting, men det koster 20.000 kroner, ikke? Men det gør jeg også virkelig vigtigt. Det jeg laver, når jeg klipper, det kigger loggeren på og husker. Så bagefter så har jeg alle mine klip. Det var kamera 1, det var kamera 2, det var kamera 3, og hvornår det var i tid. Det husker loggeren. Det er det eneste loggeren, den kan. Og når den så er færdig, så laver den en XML-fil, som man kan sende ind fra en kort pro. Og så ligger det der hele derinde, timet op som separate klip. Og man kan se, hvor der er klippet mellem hvilke kameraer og sådan noget. Så jeg kan hække det. Recordingen af de forskellige videokameraer ind og ud fuldstændig, som vi vil ikke have start og stop dem, som vi vil ikke. Det vi kan, det er egentlig at lave noget, som er ret høj kvalitet og ret effektivt for meget få penge. Der er skærme i alle rummene, så ideen har været, at der skulle være skærme i alle rum, og der skulle være kameraer i alle rum. Fordi så kan man forbinde dem alle sammen med hinanden, kan man sige, ikke? Der har vi et af dem, ikke? Og så har vi skærmen deroppe. Fordi ideen var, at udover at vi kan lave videooptagelser, så kunne jeg godt tænke mig, at de dage, hvor vi ikke laver videooptagelser, der kunne jeg godt tænke mig, at det kunne noget andet, ligesom. Og det er jo et stort studie. For eksempel så har jeg en vokalboks derinde bag ved mit studie, ikke? Jeg har et stort rum her. En gang imellem, så vil man gerne separere en sanger, så stiller man sangeren derinde. Men hvad nu, hvis der sidder en trommeslager inde i trommerummet inde bagved herinde? Så kan det jo være super fedt, hvis man kunne bruge de kameragear, jeg har i forvejen, til at hooke dem op med hinanden visuelt. Så det kan man jo gøre nu. Man kan sige, at det kamera, der sidder derinde, det skal komme op på den her skærm herinde med trommeslageren. Ja, så har jeg jo, det er jo skærmen, der sidder inde i vores trommerum her. Ja. Så der tager jeg jo kameraet inde fra vokalboksen, smider det op på den skærm. Der står et kamera over bag ved det der tæt derovre, som jeg så hugger til den skærm, som er inde i, så de kan se hinanden. Så på den måde, så bliver hele studiet sådan bundet lidt mere sammen. Det er det, det handler om, når man har et specielt større orkester inde. Det er jo, at de skal fornemme, at de, selvom de sidder i separate rum, så skal de fornemme, at de sidder tæt sammen alligevel. Der er ikke nogen tvivl om, selvom at det på et eller andet plan jo også har noget at gøre med at forholde sig professionelt til tingene, så gør det da en forskel, at man har noget interaktion.
Oplever man nogen form for forsinkelse, et eller andet, man skal forholde sig til? Sådan er det jo med video nogle gange. At video, det er jo noget tungere at processere på computeren, ikke? Hvis jeg sender et billede ind i sådan en skærm her, før det viser sig, der går der et stykke tid. Fordi den skal finde ud af, at der er kommet et signal, og så skal den processere det, og så skal den smide det ud i alle pixels. Det sker ikke fra det ene mikrosekund til det andet. Og det er jo ikke noget problem, når du sidder og ser Netflix. Fordi så ved du ikke, hvornår de har skudt det afsted, vel? Nej. Det er bare et problem, når du har et write-back, der siger ding, og så en skærm, der siger ding et halvt sekund efter. Ikke? Man skal selvfølgelig have styr på det, når man mixer ting og smider dem ud. Fordi når vi sidder og mixer lyd i vores Pro Tools system og mixer billederne, så forsinker vi faktisk lyden 60 millisekunder, inden vi sender den sammen med billederne. Ikke? Så man har sådan en lille boks, man kalder en embedder. Dem har jeg to af. Ikke? Hvis jeg sender et videosignal ind i den, så kan jeg få lyd og billede ud separat. Eller jeg kan tage et separat lydsignal og videosignal, sende det ind i embedderen, og så kommer det ud i et stik ind. Og så er det jo så det ved det, hvad? Så vi sender det ud i håb om, at Facebook tager sig godt af det, og det gør de så ikke altid. Vel? Og så er det jo, folk siger, hey, jeg kan ikke forstå, mundbevægelserne kommer lidt efter og sådan noget. Ah, sjovt nok, siger en anden en, det gør den ikke på min iPhone. Men og det er jo det, der er ved det også, at der sker jo noget konstant, ikke? Jo. Så man kan ikke bare ligesom sige, nu ved vi, hvordan sådan noget fungerer. Nej, det er det. Fordi der bliver rykket rundt på boldene hele tiden. Vi lavede et live show 6 uger i træk, hver tirsdag eller torsdag aften, en time, som var fuldstændig improviseret. Vi streamede det live til Facebook her, og så havde vi 10 mennesker siden her, så der var lidt publikum på. Så havde jeg fået nogle beats af Per, som jeg kunne starte, når han bad om det. Ah! Mine damer og herrer, der er masser af skrald, der er masser af bajer. Derovre på fortorvet går en spiderlejr. Det er sådan 4 ulveunger. Og så havde han sine sidekicks med. Det var sådan en teatersportsgruppe, der hedder Specialklassen. Og så sagde Per, hey, kan I ikke sende os nogle tossede billeder eller et eller andet? Giv mig et beat. Så fik han et beat, og så rappede han i real time til de billeder, der kom ind ud fra Facebook. Og det er jo virkelig, det er jo noget, der er jo substans i det der, så folk virkelig kan mærke og mærke personen, ikke? Det er live. Det kan man ikke lave båndet. Det har en helt klar berettigelse, kan man sige, i live formatet. Jeg hedder Bo Larsen, jeg er 47 år, og jeg er uddannet ved Vestjysk Musikkonservatorium i Esbjerg med klaver som mit hovedfag. Kastede mig lynhurtigt over, har altid synes, det var sjovt at vikle kabler op og skrue på mixerpulte og equalizer og sådan noget. Så jeg kastede mig over musikproduktion, blev færdig på konservatoriet i 99, tror jeg det var, i Esbjerg. Flyttede til København i 2000 og købte det her studie, som var et gammelt klassisk pladestudie. Det hed Werner-studiet i gamle dage. Søren Skov, Sanne Salmundsen, Lis Sørensen, Søs Finger, Michael Lundstrup, Winnie Hood, Mads Lange. Det er jo navne, som jeg har arbejdet sammen med på forskellige måder. Nogle af dem har fået indspillet deres plader, nogle af dem har jeg skrevet sange til eller med. Så det er sådan en bred vifte af store danske artister, jeg har haft med at gøre. Fra jeg købte studiet, og så til nu, der er CD-salgskurven gået sådan her. Så hvad kan vi gøre, sådan så artisterne de kan tjene nogle penge, så de kan betale noget husleje, så de kan købe noget studietid. Det var tanken bag det. Så tænkte jeg, det er en videodrevet virkelighed, vi begynder at kigge ind i. Jeg må lave et setup, hvor vi kan lave lydindspilninger, men samtidig lave videoindspilninger, sådan så at de har noget, de kan kaste ud på deres sociale medieplatform. Nu har jo, kan man sige, sådan en dobbelt mening. Så det er jo slang for nyt, kan man sige, på engelsk. Og så er det også nu. Jeg var fascineret af øjeblikket, det der er lige nu. For jeg oplevede, at så snart ting ligesom var indspillet, så mistede de på en eller anden måde en stor del af deres værdi. Så det med nuet, det er også derfor, folk gerne vil give penge for at komme ud og se koncerter. Fordi man kan godt lide at være der, hvor det sker lige nu og her. Ikke? Hvis man er ude på internettet, så kan man rende ind på vores hjemmeside, som hedder millfactory.dk. Det er sådan en god samlet ressource for studiet, kan man sige. Man kan se nogle gode billeder af studiet. Man kan faktisk rende rundt ind i sådan en 3D-profil. Det er lidt nørdet, men også meget fedt. Hvor man kan rende rundt ind i studiet og se det hele i virkeligheden. Man kan også gå på Facebook, hvis man er der. Så hedder det Millfactory New Venue. NUVENUE. Og den bliver, kan man sige, den er mere opdateret, kan man sige. Der sker der kan man se ting og billeder og posts af, hvad der løbende sker. Tak for din tid, Bo. Selv tak. Man har jo en abe, ikke? Ja, Thomas. Man har jo en abe.
Det har man. Thomas, jeg synes i hvert fald, det har været dybt fascinerende at se Bo's faciliteter og det her New Venue-koncept. Ja. Og jeg tænker, at hvis du sidder derude og har fået blod på tanden, så synes jeg, du skal tjekke hjemmesiden ud, millfactory.dk, og give Bo et ring. Det er faktisk billigere, end man tror, at få lavet de her projekter her. Det vil jeg i hvert fald selv gøre. Mm. Og ved du, jeg har tænkt på? Prøv at tænke på, hvor hurtigt du kan bruge en masse penge på at sidde og købe udstyr til at kunne lave nogle ting derhjemme, som kun bliver middelmådigt, hvis du ikke lige er skarp i det ene eller andet. Her til sidst vil jeg gerne lige minde jer alle sammen om, at det er vigtigt, at vi holder fysisk afstand. Men ikke social afstand. Den er nemlig af det, Thomas. Det var en fornøjelse, det. I lige måde. Vi ses derude. Det gør vi.